Jeg tror faktisk virkelig gerne, jeg snart vil hjem. Hvorfor gør jeg det? Altså, hvem er det, jeg gør det her for? Jeg har lagt den her frihed. Det her er så min camp. Jeg har fundet lidt grene, moræn og så videre, og har taget den her presenning med. God udsigt, synes jeg. Har virkelig smukt herude og sådan noget, men det er bare, du ved, det er den indre kamp hver dag. Ja. Jeg skal til at sætte fiskenet op nu, og jeg tror, jeg har fundet et rigtig godt sted. Så jeg har sat mig til at vente simpelthen. Der er jo ikke så meget andet at gøre nu. Så kører vi. Pis. Ej, pis. Jeg er så sulten, så nu våger jeg pelsen. Jeg fik den. Jeg tror, jeg er sikker nu. Jeg har så Er det ikke Robin, der er flere i det? Det er egentlig lidt skørt. Robin? Ja? Hej. Kommer du ikke lige med et øjeblik? Jo. Vi går lige op, ikke? Ja, jeg skal lige have min ting. Sorry. Ja. Det var godt, vi fandt dig, Robin. Du opholder dig nede i kantinen? Ja, det synes jeg var et oplagt sted at sætte mig. Altså det sådan gode muligheder for mad og sådan noget. Ja. Holder du ved? Ja, jeg synes... Jeg ved bare ikke, hvorfor jeg gør det længere. Altså. Nej. Altså, det er jo nu, man virkelig skal klemme ballerne sammen. Ja. Og komme i mål, ikke? Ej, jeg ved det godt. Det er bare... Jeg synes bare, jeg har opnået, hvad jeg skulle, og ligesom... Altså, det er også lang tid, du har været her, det ved jeg godt. Men det er lige det sidste stretch her, ikke? Det skal du lige klare. Jo. Det kan du godt. Ja. Så jeg sagde, at der er en eksposition. Hvad så det alt sammen? Jeg har lige fundet en fucking fed sø. Nu skal vi aflive den. Se på os lige nu. Vi gjorde det vi skulle, men prisen den var høj. Med telt og fiskestang. Man skulle tro, at det hele var tvang, men I har valgt det selv. Har været
sagt i en evighed. Ved ikke hvorfor vi gør det, vi bliver bare ved. De tog min SU i går i en e-boks besked. Vi er faktisk 21. Tredje gear fra 6-7. Ha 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 ha. Au. August. Jeg stak mig på en tårn. Vi sover her på jorden. Jazz musician life. Ægte kongevibes. Det blev et år fyldt med fisk og ensomhed. Bortset fra sodaklap i bordet, hvor det gik ned. Hvad har vi gjort det her for? Vi blev ghost, men det er der ingen, der ved. I siger, at ingen kender os, men det er jo noget fjol. Det er os i Lermion. MG Queens og MG Konger. Vi er